I denne video vil vi kigge på arealfunktionen og bevise to sætninger. Arealfunktionen a gange ax'en er arealet mellem grafen for f og x-aksen i et interval a til x. Så det er dette. Vi vil i videoen kigge på to sætninger, der fortæller noget om arealfunktionen som stamfunktion og arealet som generelt. Førstevis har vi en sætning, der siger, at hvis f er kontinuert og ikke negativ i intervallet a til b, så er funktionen a af x differentiabel med den afledte funktion f af x. Det vil sige, at a mærke til x er lige med f af x. Altså dermed er arealfunktionen stamfunktion til funktionen f af x. I beviset fokuserer vi på et enkelt punkt, som vi kalder x0. Dermed skal vi vise, at a af x er differentiabel i x0. Det vil sige, lim til h gående mod 0 er differentialkoefficienten, som er delta a eller a af x0 plus h minus a af x0 over h. For at skueliggøre denne problemstilling kigger vi på en illustration. Ved denne illustration forudsætter vi, at h er større end 0, så x0 plus h ligger til højre for x0. Derudover forudsætter vi også, at f er voksende i et interval til højre for x0. Hvis vi kigger på denne illustration, har vi grafen her, og så har vi arealet, som ligger mellem grafen og x-aksen i intervallet a til b. Dermed har vi a af x0 her i dette interval a til x0, og a af x0 plus h fra intervallet a til x0 plus h. Vi fokuserer på det, som vi kalder delta a, som er dette prikkede areal, som ligger mellem funktionen f af x og x-aksen i intervallet x0 til x0 plus h. Her har vi forstørret delta a lidt op, og som I kan se her har vi intervallet x0 til x0 plus h, og så har vi x0, f af x0 plus h, den her, og x0, f af x0 her, og så har vi grafen kørende her. Som I kan se, kan man danne to rektangler ud fra det her. Vi har det ene her, og det andet. Da vi forudsættede, at funktionen var voksende, gælder det nu, at det lille areal, altså den her rektangel, er mindre eller lige med hele delta a, som er mindre eller lige med det store areal, som er denne rektangel. Vi forudsættede før, at h er større end 0, og derfor dividerer vi uligheden denne med h for at finde differentialkoefficienten. Det vil sige, at h går ud med h her, og h går ud med h her. Dermed står der, at f af x0 er mindre eller lige med delta a over h, som mindre eller lige med f af x0 plus h. Nu lader vi h gå med 0, og derved gælder, at dette h bliver ligegyldigt, og dermed er f af x0 mindre eller lige med delta a over h, som er mindre eller lige med f af x0. Da differentialkoefficienten ikke både kan være større og mindre end f af x0, betyder at det må være lig f af x0. Nu finder vi grænseværdien til differentialkoefficienten, og den er dermed f af x0. Og derfor gælder der, at a mærke af x0 er lige med f af x0. Og det betyder så, at arealfunktionen er stamfunktion til f af x0. Og det var det, som vi gerne ville bevise, og dermed er beviset slut. Nu kigger vi på et andet bevis, hvor vi har en sætning, der siger, at hvis f er kontinuert og ikke negativ i et interval, der går fra a til b, så er arealet a af punktmængden givet ved a lige med f af b minus f af a. Altså arealet er
mellem a og b findes ved at tage integralet af f af x imellem a og b, og dermed finder vi stamfunktionen, og dermed kan vi bestemme arealet. Så det vi gerne vil vise er denne linje, at a er lig med f af b minus f af a. Ud fra den første bevis vi lavede fra sætning 1, gjaldt der, at arealfunktionen var en stamfunktion til f af x, og dermed må betyde, at a af x er lig med store f af x til k, plus k. Og hvis vi så indsætter a og b i vores lille udtryk her, så får vi, at a af b er lig med store f af b plus k, og a af a lige med store a plus k. De to ligninger kan vi trække fra hinanden, og dermed får vi, at a af b minus a af a lige med store f af b plus k minus store f af a plus k. Og da a af a er 0, altså hvis vi ikke har noget interval, så må arealet mellem funktionen og det interval være 0, så kan vi sige, at a af b er lige med f af b minus f af a. Og b det var bare et interval, så dermed gælder der, at arealet er lige med f af b minus f af a, altså store f af b minus store f af a. Og det var beviset for sætning 2.